Hvad så folk, som velkommen til denne video. I dag, så skal jeg vise jer mit værelse, fordi det er... What the fuck, mit år? Fordi det har I bestemt, jeg skal. Så det får jeg nu, og så kommer der selv og bytte op en anden dag. Men som sagt, jeg viser det nu, så lad os starte herinde ved min dør. Det er meget spændt. Så går vi herover. Her er der en forrede. Her er der en popcornmaskine, fordi jeg elsker popcorn. Og så er der en reol, eller jo, en reol med hvad det er, headset og mikrofon i og spil, alt det der. Det er der også de andre til just know. Så går vi herover. Herover er der min gamle stol, fordi jeg har fået en ny stol i julegave, så vi har nok jo set på mine streams. Og så er der en bagkasse, fordi jeg også får en skærm. Så herover går vi hen til min med det her tøjskab. Og jeg ved godt, at jeg taler lidt hurtigt, og at jeg viser til noget hurtigt. Men det er fordi, at jeg giver jo ikke, at I skal se her 10 minutter at se med. Men her er der mit legetøj fra gamle dage, det skal jeg få solgt. Så hvis der er nogen, der vil gå klar med mit gamle legetøj, altså ikke det der, jeg bruger nu legetøj. Men herovre så ser vi mit tv, jeg bruger det aldrig. Så ser vi en kasse, og så ser vi... Det vil jeg ikke. Og så ser vi nogle spil, fordi jeg skal spille, og en dårlig computer. Og så har vi mine badbukser, fordi... det vil jeg ikke. Og så har vi lyset, fordi det vil jeg heller ikke. Og så har vi et skateboard, et vindue, så vi kan kigge ud. Og så har vi en sofa her, som der er fucking god, men jeg bruger det ikke så tit. Men her er der så min taske, så jeg bruger, når jeg skal på koloni. Og så har vi en trøje her. Så har vi en softbox her, som jeg bruger til, når jeg skal optage den her vej, for eksempel. Og så har vi en til softbox hen til min computer. Men det er fordi, når jeg streamer, så kommer der bedre lys på mit setup. Og så ved det, så er det her setup bare her, så er der lys. Og så hvis nu jeg vil optage en video, jamen så slår jeg bare her, og så trykker jeg bare her, og så er der lys. Så det er jo nemt nok. Jamen, så er der en sæt her, som jeg bruger sammen med damerne. Og så er der et kondom her, til når damerne er der, så de ved, hvad de venter på. Altså, ja tak. Når damerne kommer. Og så har vi et Minecraft-sværd, fordi jeg elsker at kigge på Minecraft kappe. Og kappe, det betyder, det er for sjovt. Nå, og så er der alt min bongo-pæne. My bongo monies, XD. Altså bare bongo. Ud med bongo. Og så er der, hvad det er, bare YouTube-autograf her. Og så er der sådan en papirtind her. Det var til min konfirmation, som der var om bag mig. Meget fedt. Og så har jeg også fået et guldtuben på min skole. Det der er meget glad for. Og så herovre, der er bare random set. Også der. Og så her er der sgu klar til nytår, hvad? Der er bare fyldt op med flasker her, fordi der skal være nytår. Så der er ølflasker. Der ja, spiritus der. Det er små sure, og så er der nytårskrudt her. Nå, men så ser vi her mit ur. Det er meget flot. Og så nu går vi over til mit setup. Ja, jeg har fået to skærme. Det der er en 144Hz skærm. Det der er en 60Hz skærm. Just you know. Hashtag, gå ind og follow. Jeg har mistet follow, men gå ind og follow. Men her er så mit setup. Jeg kan ikke sådan lige... Jeg kan ikke lige huske, hvad der er specs i min computer, men der er i hvert fald nogle gode specs i. Men ikke til at streame så godt. Men her er min stol. Den minder lidt om den, som Jackstyle har. Og det er også nok også det, som Jackstyle har. Og så ser vi her mit webcam. Ja, jeg kan ikke fortælle så meget om mine skærmer. Det er fordi, så får jeg ikke nok virus til min hvad det er, setup-tur, som der snart kommer op. Så det er sgu da det. Og så er der en kasse her, så jeg glemte, hvor der bare er nogle mærkelige ting i. Nå, men det var mit setup. Skidekort sammen med for nogle ting, jeg mangler at lave om på videoen. Ellers vil jeg meget gerne høre det, og så ses vi i næste video. Husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video, guys. Hej hej.